Velkommen til denne video, hvor vi skal se på det hjælpeværktøj, det tool, der hedder Ventoy, som er en erstatning for Rufus, som jeg også tidligere har omtalt. Ventoy har flere gode egenskaber i forhold til Rufus, blandt andet at jeg kan have flere forskellige operativsystemer, altså ISO-filer på den samme USB-pen. Men lad os nu kaste os ud i det og se, hvad det er. Til at starte med, så har jeg rent faktisk gjort det, at jeg har fundet på Google, der har jeg simpelthen bare søgt efter Ventoy og download. Og når jeg så klikker på det første billede, jeg får, ja, så klikker jeg på den fil, der passer til mit operativsystem. I det her tilfælde er det en Windows, jeg er på, og det kunne også have været en Linux. Men jeg tager min Windows, og så kommer jeg ind på en side, der ved første øjekast ser lidt forvirrende ud. Men jeg skal et lille bitte stykke ned under det her, der hedder Assets. Og her kan jeg se, at der er en Ventoy, der hedder Windows. Og den klikker jeg på, og det skal være zip-filen, jeg skal bruge. Og ikke den, der hedder ISO, men zip-filen. Så får jeg den downloadet, det har jeg gjort her. Og når jeg så har gjort det, skal jeg lukke nogle af alle de ting, jeg har downloadet, ellers sådan. Så har jeg den her, og så kan jeg ellers højreklikke og sige udpak alle. Den kommer der, og sige udpak. Og så får jeg rent faktisk en mappe her, hvor jeg kan se mine filer i. Og her har jeg så min Ventoy to disk. Og nu er det så, at jeg har brug for et USB-stik, og jeg skal lige prøve at se, om jeg ikke har et USB-stik i hjørnet her et eller andet sted, så jeg rent faktisk kan gøre det på den rigtige måde. Og det klarer jeg at have et eller andet sted. Det har jeg også, den har jeg bare brugt til noget andet. Den ligger lige hernede. Sådan. Og den sætter vi herovre. Sådan. Så jeg dobbeltklikker på min dobbeltklikker på min setup. Og svarer selvfølgelig ja til at afvikle den. Nå, så fik jeg så en fejl på den der. Lad os lige se, hvad det kan være. Ja, det var selvfølgelig, fordi jeg klikkede på en forkert fil. Det er jo klart, sådan skal det jo selvfølgelig være. Så vi kigger lige herinde igen i min Ventoy-fil. Og der var det den, der hedder Ventoy disk. Og så går den så i gang herover og siger, hvad er det for en disk, jeg gerne vil gøre klar. Og jeg har sat et D-drev i. Det er faktisk den, jeg kan se lige heroppe. Nej, det kan jeg ikke længere, men den har i hvert fald været her. Så jeg vælger så at sige, jamen det er den her, jeg rent faktisk vil installere det på. Og så siger jeg install. Siger jeg ja til den. Og er jeg helt sikker? Ja, det er jeg. Og så går den ellers i gang med at gøre min disk klar. Jeg kan lige lukke noget af alle det her billeder væk, vi havde her. Og det tager lige et stykke tid. Sådan. Så siger den også, at det lykkes, som det skulle. Og når jeg så går herned og kigger, jamen så har jeg rent faktisk en ny disk hernede. Hvis jeg kigger på denne computer, hvor jeg har mine forskellige diske, så har jeg blandt andet min OS-disk, og så har jeg den her Ventoy. Og min Ventoy, den er umiddelbart tom. Men det skal jeg ikke lade mig narre af, fordi inde bagved, der ligger rent faktisk de filer, jeg har brug for. Så på den her måde, så kan jeg rent faktisk blot lægge mine ISO-filer herover. Og jeg kunne lige tage at finde en ISO-fil herover og min skærm herover ved siden af. Og få lagt ind på den. Så den finder vi lige hernede under ISO. Og det kunne for eksempel være, hvad kunne det være? Det kunne være en Windows 10 for eksempel. Jamen så tager jeg simpelthen og kopierer min Windows 10 over til min Ventoy-disk. Og nu er den egentlig klar til at bruge den ISO-fil, som jeg kopierer over, til at boote fra. Så på den måde kan jeg bruge
bruge vandtøj, så jeg kan få flere operativsystemer installeret på den samme USB-nøgle, så jeg rent faktisk kan boote fra den ene USB-stik, men selv under bootning vælge, hvad det er for et operativsystem, jeg gerne vil have installeret. Så en meget ultrakort introduktion til vandtøj. Håber du kan bruge den. Tak fordi du så med.